Andreas Larsen, hvorfor? Det er det store spørgsmål, som mange stiller omkring de mange udskiftninger, der har været i Team Fogh Næstved. Ikke kun i år, men også i de tidligere sæsoner. Men før vi går i dybden med det, skal vi lige snakke om den igangværende sæson. I sommers, der kom klubben med en udmelding om, at man i år muligvis havde det mest atletiske og stærkeste trup i klubbens historie. Kan man stadig stå fast ved samme konklusion efter de første par kampe i sæsonen? Ej, jeg ved ikke, om vi har sagt, at vi havde den stærkeste trup, men i hvert fald, at vi havde det mest atletiske hold, vi har haft dato. Det mener jeg egentlig også godt, hvis du ser på spillerne individuelt, så har vi et meget atletisk hold. Mange hurtige spillere, også mange springstærke spillere osv. Så det mener jeg godt, at vi stadigvæk kan, og det synes jeg også efter de udskifter, vi har nu, at vi også har et utroligt atletisk hold. Så den del kan jeg i hvert fald ikke genkende til. Men det har ikke været en god start for jer. Blot 2 sejre ud af 7 kampe, en 6. plads på tabellen. Er det et acceptabelt start på sæsonen for en klub med så store ambitioner, som Team Fogh Næstved har? Nej, men det tror jeg alle også er klar over, at det er jo ikke det, vi har håbet på. Selvfølgelig vidste vi godt, at vi har et forholdsvis nyt hold, men dog har vi nogle spillere tilbage fra sidste år. Sheikh Sarne, ikke mindst, som jeg synes er superspiller. Hertz, vores anfører. Mathias, nu blev Tobias skadet, Rajovic og så videre. Så vi har selvfølgelig nogle spillere fra sidste år, men vi har også mange nye. Men det har de andre hold jo også. Så som jeg siger, det er jo ikke en isoleret undskyldning, fordi at Horsens hold er også ret nyt i år, og så videre, ikke? Så nej, det er klart, vi havde jo håbet på, at vi var mindst i top 3, og gerne havde måske vundet 5-6 ud af de første 7 kampe. Så. Men det er det ikke blevet til. Hvad er det efter din mening, der ikke har fungeret? Er det spillerne? Er det træneren? Er det konceptet? Eller noget helt fjerde? Nej, men jeg tror, der er flere forskellige ting i det. Det ene er, at vi har ikke spillet så godt, og alle har selvfølgelig ansvar, det har jeg også, og det har Thomas Folberg også, det har vores træner også, det har spillerne også, så det er jo et fælles ansvar for det her til at fungere, og lige fra det, vi har scoutet, til hvordan vi spiller, så man kan sige, at ansvaret er jo sådan rimelig bredt, men i sidste ende, så er det jo mit ansvar. Men det, som vi har kunne se i hvert fald, det har været, at som jeg synes er mest bekymrende, det er jo, at det kan godt være, at vi ikke har vundet så meget, men vi har faktisk heller ikke spillet godt. Vi var tæt på at vinde over Svendborg, den burde vi have lukket hjemme, og ude burde vi også have lukket den. Og med lidt held havde vi også vundet over Horsens, men så kan man sige, at vi har været heldige 3 gange. Men sagen er bare, at vi har ikke vundet de der kamp, når det kom til stykket. Det, som vi har evalueret på efter de første faktisk 6 kampe, det var, at hvis vi sad og kiggede på spillerne, så følte vi, at vi manglede også noget fysik, kan man sige. Og der har vi så lidt kigget efter at sige, hvordan får vi en stærk small forward ind på holdet med noget fysisk kraft, så vi bliver stærkere. Det er det ene. Og nummer 2 er, kan man sige, at vi har været i en situation, hvor vores trænerteam har egentlig kun har spillet Dion Mitchell, fordi at de ikke helt havde tillid til Paulius. Og det er jo selvfølgelig altid lidt forskelligt, hvordan man ser de ting. Så derfor har vi reageret på det, og målet er selvfølgelig at komme tilbage og vinde en masse kamp relativt hurtigt. Så det er en del af planen for det. Tror du det faktum, at en af jeres ældste spillere på banen og i truppen er i midten af 20'erne, har haft noget at gøre med, at I ikke har startet så godt? Altså, er det ikke lidt naivt at tænke på, at man kan skabe et hold uden noget mere rutine og erfaring? Jo, det kan du sige. De fleste hold i basketligaen, hvis vi nu lige kigger væk fra Bakken Bears, og så kigger på alle de andre hold, så er de fleste hold jo dybest set bestående af unge spillere. Og det er jo en tendens, vi ser i meget den danske liga. Og det hænger jo sammen med lidt, at vi alle sammen prøver på at finde spillere, som i virkeligheden er meget, meget bedre end det, vi betaler dem for. Og det vil sige, at i det øjeblik, de casher ind på deres markedsværdi i Europa eller i Asien, jamen så kan vi ikke længere holde dem på den danske liga. Så det gælder egentlig alle holdene. Men selvfølgelig ville det være ønskeligt, hvis vi kunne finde en 2-3-4 spillere, som havde noget rutine og erfaring osv. Vi kan jo godt mærke, at for eksempel Hertz har nogle del års erfaring nu, også i Xarne af det andet år, han er her osv. Så det er jo noget, det vi rigtig gerne vil, men det er svært at finde de ældre spillere, som også samtidig er dem, der også performer rigtig godt. Så
det er sådan lidt et nemt spørgsmål, eller et nemt svar at sige, jamen, vi skal selvfølgelig finde nogle ældre spillere, men hvem er de ældre spillere, vi skal finde? Vi kan også se mange af de danske spillere, at det der sker, når de er færdige med at studere, for eksempel. Og mange af dem har det her job som et arbejdsliv ved siden af basket, og ikke fuldtidsarbejde i dansk basket. Jamen, så sker det jo det, at mange af dem de får en erhvervskarriere, og der er det altså svært at kombinere 7-12 ugenlige træninger plus fysisk træning. Så det er nok også derfor, vi har en tradition for, at vi har svært ved at holde de her spillere i dansk basket i længere tid. Uanset hvad, så har I jo reageret nu. I har hentet to nye spillere, men før vi kommer ind på dem, synes du, at de spillere, I har sendt hjem, reelt har haft en chance for at vise sig på blot så kort tid i basketligaen? Jeg tænker her blandt på Damon Jones, der jo som sådan startede fint og har spillet nogle fine kampe. Jo, men man kan sige, at det er egentlig ikke, fordi Damon har diskvalificeret sig. Det tror jeg, han er for vidt for os af. At det har været et spørgsmål, når vi sad og så på truppen, de spillere, vi havde. Når vi så på Devin Daly, når vi så på Hertz, når vi så på Rajevic, så kunne vi egentlig sige, at vi er faktisk rimelig godt dækket ind på hans position. Så det er egentlig ikke, fordi han isoleret set har gjort nogle ting galt, og han spillede faktisk en rigtig god kamp her mod Horsens også. Så han har bestemt sine kvaliteter, men vi vil bare sige, at vi har også tre andre spillere, som spiller enten på de her Kutunepas eller danske pas, som fint kan spille hans position, og det vil sige, at han kom lidt til at stå vejen for at sige, at hvis vi skulle have noget ind, jamen så på den position som træer, jamen så skulle vi på et amerikansk marked, og der havde vi tre amerikanske pas, og et af dem var så nødt til at lave livet for, at vi kunne forstærke os. Fordi det er bestemt ikke, fordi Demmeren ikke var en fin spiller. Og der kan du sige, måske i scouting-processen, at sige, jamen, har vi kigget nok i, at vi havde nok fysik der? Og der må svaret jo være, at det har vi nok ikke. Det kan også være, at vi havde troet, at der var nogle spillere, der spillede lidt anderledes. Det er ikke alt, man kan se på en video, det er heller ikke alt, man kan se på et statsheet. Så der er nogle ting, hvor man ligesom bliver erfaring på. Så er det også, hvordan vi spiller sammen. Det er jo igen også svært. Vi køber de her spillere individuelt og prøver at lægge et eller andet puslespil. Men så skal det også gå op, ikke? Nu har I hentet to nye spillere, Ernest Ross Jr. og Morris Landegaard, der også har spillet for det østrigske landshold. Ernest Ross har allerede fået sin debut i pokalopgøret mod Randers. Men hvad er det præcis, vi kan forvente af dem, og hvad er det, du forventer, at de kan bidrage med til holdet? Jamen, altså det første er, som du sagde, det er, at det, der egentlig kommer til at ske lidt, det er, at vi satser på, at vi har hentet to spillere, som er i hvert fald på toppen af det hierarki, vi har i holdet lige i øjeblikket. De har begge to erfaring ud af college, eller for Morris' erfaring, der har han jo spillet mange år i den østrigske liga, været årets forsvarsspiller tre gange, været spillet indstartet på det østrigske landshold, så han har erfaring også fra FIBA Euro Challenge osv. Så man kan sige, 26-27 år har masser af ballast. Jeg regner med, at han kommer ind og sætter sig sammen med Dion, og gør, at vi bliver rigtig stærke på point guard position, og jeg tror også godt, de sange skal spille sammen. Når Dion måske er en mere skruende rolle. Han er en spiller, der er rigtig god til at sætte sin spiller op, så har han rigtig god i forsvaret. Så han kommer klar til at hjælpe os. Og Ernest, jamen, hans debutkamp, han er jo ikke på 100% endnu, men det betyder dog med 13 point og 12 rebounds på kun 24 minutter. Har spillet på kæmpe skole, har også spillet den bedste række i Australien, som er en meget, meget stor liga. Så jeg forventer også, at han kommer ind og bliver en afgørende spiller for os. Og på den måde, så tror vi og håber vi på, at vi faktisk gerne skulle hurtigt komme op i tabellen. Når vi har spillet lidt færre kampe end nogle af de andre, skal også lige sige. Så vi har også haft et forholdsvis hårdt program. Så nu må vi se, men vi glæder os. Og når Landegaard kommer på, så synes vi faktisk, at vi har to rigtig dygtige spillere på alle positioner. Så vi synes selv, det ser på papiret stærkt ud. Det er rimelig hurtigt, I har fået tilladelse til de to spillere. Er der noget, der har ændret sig i Udlændingestyrelsen? Nej, men de sidste år har det gået meget stærkere end tidligere. Nu er vi også på det her tidspunkt i sæsonen, hvor der måske ikke er lige så mange ansøgninger på kontoret for forbundet. Så det synes vi er fint. Landegger er europæer, så de har altid været relativt hurtige at få klar. Så det synes vi selvfølgelig er fint. Dette bringer os så videre til det næste spørgsmål. Hvorfor så mange udskiftninger?
Og det er jo ikke kun i år, det har også været i de tidligere sæsoner. I år har man sagt farvel til Anton Tvisgaard, Damon Jones, Paulius Semasca, Terrence Moore. Og sidste år, der sendte man blandt andet James Anacreon hjem, Nikola Dadic, Chris Gabriel, Gary Franklin, han røg også hjem, men det var så midtvejs i sæsonen. I er rent faktisk en af de klubber, der skifter mest ud i ligaen. Kan du forstå, at folk uden for klubben undrer sig over de mange udskiftninger, der hele tiden finder sted i Næstved? Ja, men jeg tror, man skal se det på den måde, at vi prøver at springe lidt rammerne for at finde nogle løsninger på at komme helt op. Hvis man ser sidste år, så skal det lige sige, at James Anacron, han kom her til med en skade. Og han var her, tror jeg, i 7-10 dage i hans try-out-periode. Og så blev han sendt hjem, fordi han var skadet ved ankomst. Og så havde vi beholdt ham. Og Gary Franklin havde noget i hans familie, så han gerne ville hjem til sin mor. Så det er sådan lidt på enten skade eller på eget ansvar, kan du sige. Og så er det rigtigt, Tadic vurderede vi, at han ikke var stærk nok. Og Chris var vi faktisk ærgerlige over at slippe. Men det kunne vi ikke få til at fungere. Desværre for jeg er sådan en god fyr og så videre. Men lidt problemer med at ligesom indordne sig i, hvordan hele holdet skulle fungere. Men hvis vi ser på det i år, jamen, så er det jo rigtigt. Det skal lige siges, at Anton er jo ikke en, vi har smidt på bordet. Anton er jo stoppet, fordi han ikke kunne få det til at hænge sammen med sine studier. Det har vi fuld forståelse for. Ellers havde han også stadig været her med til træning og så videre. Vi er glade for den tid, han har været her, og han har gjort, hvad han kunne ligesom. For at komme tilbage og spille for at spille liga. Og Terrence igen, jamen det var inden for try-out-periode, som vi har på alle vores spillere, to uger, hvor vi ligesom kan se, jamen, holder det her, eller skal vi gøre noget andet. Jeg tror, man skal se det på den måde, at vi vil gerne i finalen, det er ligesom det, vi drømmer om, det er det, vi kæmper for på træningsbanen, også på kontoret, for at skaffe penge. Men vi har selvfølgelig ikke de penge og midler, som man har i for eksempel Bakken Bæres. Så derfor kan man sige, at den måde, vi skal gøre det på, det er, at vi skal finde nogle spillere, som i virkeligheden er meget bedre end det, som vi egentlig lønner dem med. Og det er jo det, der sker ikke bare i vores klub, men i mange klubber, det er jo, at man ser jo de her spillere komme til landet, og så efter et eller to år, så er der altså nogle af dem, der kommer ud og tjener rigtig, rigtig mange penge andre steder. Sidste år havde vi Caleb nede i Caleb spiller sammen med Corey nede i den franske næstbedste række til nogle lønninger, som man ikke ser herhjemme. Så det er selvfølgelig et udtryk for det. Og så er det også udtryk for, kan du sige, at vi jo ikke er i København eller Aarhus. Så det vil sige, at det er altså lidt sværere for os med de uddannelser, vi har hernede og hente folk til. Jeg tror, hvis vi satte vores ambitionsniveau lidt ned og siger, at vi er fint tilfredse, hvis vi maks kan blive nummer 3 eller klokken 4 eller 5 eller 6 og spiller der, jamen så tror jeg egentlig godt, vi kunne holde en stamme. Så det er et spørgsmål, om vi hele tiden gerne egentlig vil ind og ligge på en højere hylde. Der er ingen tvivl om, at vi siger jo, at vores mindste ambition, det er top 3 i grundspillet. Det er mindst en bronze. Og når vi siger mindst, så betyder det jo, at dybest set drømmer vi jo også om at vinde mesterskabet. Det er jo ligesom det. Og der tror vi måske, at vi adskiller os lidt fra nogle af de andre klubber, kan man sige. Ved at vi er ligesom den der første udfordrer til de to andre. I hvert fald i vores egen optiks opfattelse. Så det er et spørgsmål omkring de der ting. Og så er det jo også et spørgsmål om, når vi så evaluerer sæsonen, at sige, jamen altså, hvis vi bare holder de her spillere, vi har, bliver vi så de der 30% bedre. Og det kan man jo have forskellige teorier om. Der er nogle af dem, vi rigtig gerne vil holde på. Vi ville jo rigtig gerne have, at vi havde Kelly Walker løbende og hende igen i år, ikke? Vi også havde Coyne Henry og Lee Roberts og så videre, men der må vi bare sige, at der er vi altså helt ude af prisniveau, og andre, så må vi sige, så er der nogle af de andre, hvor vi sidder og siger, okay, der tror vi, kan finde noget bedre. Og igen kan du sige, hvis du ser på danskerne, jamen så er der jo ikke så mange danske spillere, som kan komme ind og løfte niveauet på vores hold. Vi er meget glade for dem, vi har, og synes, de har virkelig noget kvalitet og gør det godt. Men man skal være relativt god for at spille på vores hold. Mange har jo undret sig over, i denne sommer gav slip på en spiller som Alexander Bak, der tog over til Svendborg Rabbits i stedet for. I har også blevet sat i forbindelse med Rungby og Darbo, der begge har været på tale i Næstved. Hvorfor valgte I ikke at beholde en spiller som Alexander Bak, og hvorfor valgte I ikke at måske ofre lidt mere på de danske spillere og få opbygget den danske stamme, der jo som sådan giver noget mere kontinuitet, som på den lange led måske kunne få jer op i toppen
helt op i toppen? Ja, i forhold til bak, så vil jeg sige, at vi vil meget gerne beholde bak, og selvfølgelig er det også lidt ærgerligt, at han render rundt over Svendborg. Jeg synes da, at han hører tit på vores hold. Super fyr, og han har spillet to fantastiske sæsoner for klubben. Og det er ikke, fordi vi ikke kommer op bedre tilbud, det gjorde vi faktisk, men Bak havde meget stort ønske om at komme til udlandet. Så vidt jeg har forstået, så har han også fået en kontrakt, hvor han stort set kan rejse fra dag til dag. Sådan en kontrakt får man ikke i Næstved. Jeg vil ikke være med til, at der er en enkelt spiller, den ene dag er her, og næste dag, så er han pakket sammen, så spiller han nede i Tyskland eller et andet sted. Så det er selvfølgelig et spørgsmål omkring de der ting. Så jeg tror fint, uden at kende de tilbud, han er Svendborg, så tror jeg ikke, det er, fordi han nødvendigvis har fået et bedre tilbud. Men det må jeg jo spørge Svendborg om og bakke omkring. Og i forhold til andre spillere, så vil jeg selvfølgelig kommentere direkte på det, kan man sige. Men det kan jo være et spørgsmål om at sige, har vi nogle egne spillere, som spiller på holdet? Nu siger du Rungby, og vi har ikke givet noget konkret tilbud til Rungby, men der har vi også Mathias Bak, som også gør det rigtig godt, og de samme position osv. Adam, spændende spiller, men det kunne også være, at der var noget økonomi i det. Det kunne også være, at han hellere ville spille bakken med Europacup osv. Og der, sådan kan du blive med alle mulige spillere, kan man sige. Vi kigger generelt til, om vi kan finde nogle danske spillere til holdet, men vi synes, det er svært i forhold til der, hvor vi er, hvor vi egentlig gerne vil blive, hvor vi gerne vil blive bedre. Der synes vi, det er svært at finde de her danske spillere. Der er en stribe gode danske spillere i udlandet, som jo igen heller ikke måske lige er i vores marked. Og ellers må vi jo sige generelt set fra ligaen, at så sidder bakken jo relativt tungt på de danske profiler. Og det står nærmest også, jeg tror også de siger det, at det står i deres DNA, at de skal bare have de bedste danske spillere. Ikke? Så det er heller ikke et marked, hvor vi ligesom kan konkurrere med dem på omkring de der ting. Så må vi jo finde nogle andre udveje. Nu fortalte du selv lidt om, at I gerne vil springe rammerne for at nå toppen. Og det bringer mig tilbage til, hvad er jeres koncept og strategi, når I henter spillerne i starten af sæsonen? Altså, hvad er det, I kigger efter, og hvad er det, I tænker på, når I står og skal vælge, hvilke spillere, der skal til Team Fogh Næstved inden sæsonstart? Nå, men det er klart, at du starter med, hvad din, den træner, du har. Hvad er det for en type måde, han gerne vil spille på? Og det er egentlig lige meget, om vi går tilbage til Jeff, eller vi har Bogdan, eller da vi havde Felix Benobre, eller nu med Milan. Hvad er det for nogle spillertyper, de gerne vil have? Og så har vi selvfølgelig budget, som rummer x antal kroner, og så går du i gang med at sige, okay, hvor mange penge vil vi bruge på de forskellige positioner? Og så går vi ud i markedet og søger på de her ting osv. Så foregår det jo en proces, hvor vi starter først på de rå facts med nogle statistikker, hvor de spillede henne osv. Og der rører de første flere hundrede spillere jo på den led. Og så går du i gang med at kigge nogle highlights, og når du så er videre af det, jamen så går du i gang med at kigge meget mere detaljeret på spillerne, med at se hele kampe og prøve at dykke endnu mere ned i materiale, snakke med træner, måske snakke med GM, snakke med dem, der er omkring ham, se hvad det altså er osv. Så det er selvfølgelig på den måde en lidt langvarig proces, hvor man har mange hundrede spillere igennem nålåret for at finde måske 3, 4 eller 5 spillere, men sådan er det. Og så kan det jo være også lidt for eksempel at sige, hvad for en type pointguard, du ønsker du at spille med, eller hvad skal en stor spiller kunne, eller så videre. Ikke? Så det er jo lidt forskelligt, hvad de skal kunne fra position til position. Med så mange udskiftninger, tør man fristes så spørge, scouter I spillerne godt nok? Kunne man blive bedre til det i næste uge? Jamen, det kunne man da helt sikkert, men selv hvis du ser, selv hvis du ser NBA, jeg tror, Michael Jordan blev draftet som nummer 3, ikke? Altså, historiens bedste spiller, ikke? Så jeg tror, selv hvis du går ind i NBA, hvor de måske har en stab på, det ved ikke, 20, 30, 40 ansatte, der bare sidder og skal prøve at finde de her spillere og se, hvem skal vi drafte os videre? Eller i amerikansk fodbold, eller i Superliga-klubberne, eller i Liverpool, da de købte en angriber til 300 millioner, ikke? Som de solgte efter en anden sæson for 80. Så tror jeg bare, man må erkende, at det, man jo typisk kigger efter, når man scouter, det er, at du kigger jo typisk på alt det sportslige. Og det, som der tit går galt, når du fyrer folk, det er faktisk alt det, der ikke har med det sportslige at gøre. Det kan være mentaliteten. Det er jo meget svært at gennemskue mentaliteten, eller træningsiveren, eller lysten til at træne, eller stemningen i omklædningsrummet osv. Det vil sige, at der er masser af andre ting, som egentlig passer ind på det, eller hvordan finder de ind i kulturen, hvor selvkørende er de osv. Der er masser af ting, som du typisk har meget svært ved at scoute for.
Og det er typisk mange af de ting, som spillerne falder på. Så på den måde er det sådan relativt svært. Ikke? Jeg kan jo se nu, det er meget sjovt, at Brøndby, vi har jo gjort det de sidste 2 år, der har vi øget budgettet hver eneste år. Vores mål er at øge det igen næste år, og det og ikke året efter osv. Og det er selvfølgelig, fordi vi har fået rigtig mange sponsorer ind. Så vi har egentlig et rigtig stærkt økonomisk fundament, og det er også det, der har været med til at lidt, nu siger jeg, redde os. Men det, der har kunne gøre, at vi har kunne gå ud og agere og bruge nogle ekstra penge i forbindelse med her med Ross og også med Landegaard, det er, at vi har så stor en sponsorbakning. Så vi har rent faktisk nogle penge at gå ud og bruge af. Og hvis vi får behov for noget mere, jamen, så kan det også være, at vi sætter mere ind, hvis det er det, der skal til. Men egentlig så tror vi, at vi har et rigtig godt materiale nu. Men det er svært, de her ting. Jeg kunne se, at Brøndby, de har lavet deres nye strategi her, og så skar de ned på det sportslige område. Hvorefter de har haft mere succes end i de sidste 6 år. Ikke? Så det er ikke engang altid, du bare kan sige, nu bruger vi nogle ekstra penge, så får vi bedre resultater. Det er meget svært. Men vi har set mange af de andre hold i ligaen få markante forstærkninger fra starten af. Hvad er det, der gør, at Næstved ikke kan få de samme markante forstærkninger allerede fra sæsonstart af, og allerede derfra at kunne kravle op? Det ved jeg ikke. Hvis vi ser sidste år, så havde vi hentet Kælevind, og der sidste år var det jo stort set kun Horsens og Bakken, der egentlig kunne slå os. Så der fik vi jo det der, hvor vi gik fra en 5. og 6. plads over for året før. Og vi godt nok sluttede med bronze, men efter igen en sæson, som jeg havde lidt. Og andre år har vi jo haft, synes jeg også, mange stærkere spillere. Jordan Glenn, Lee Roberts, Corin Henry. Så jeg synes egentlig, som hvis jeg kigger 6 år i træk, så er det rigtig nok så, at vi har haft 1,5 sæson, hvor vi var mildest talt ikke var så gode til at spille basket. Men ellers synes jeg, de sidste 6 år, der har vi spillet om bronze 3-4 gange eller sådan noget. Ikke? Så det er egentlig, det er måske 1,5 sæson ud af de sidste. Og det har så også, man kan sige, mange udskiftninger har det selvfølgelig også været præget af noget af den tid, når du ligger nummer 9 ved juletid med det andet eller tredje højeste budget. Ikke? Så synes man selvfølgelig ikke, det er særlig godt, at man tager 8 kampe i træk. Men selvfølgelig vil vi gerne have noget mere stabilitet omkring de her ting. Selvfølgelig vil vi også gerne have nogle topspillere. Vi synes selv, at vi har rigtig mange dygtige spillere. Og jeg tror ikke, at vi skal gå så længe, så er der også mange, der vil sige, at Næstved har mange gode spillere. Vi har, synes jeg, et meget bredt hold. Vi har mange dygtige individuelle spillere. Vi har mange, der kan score bolden. Så jeg tror, når vi også lige får Landegaard med her, så bliver vi rigtig svære at spille imod. Helt klart et af ligaens bredeste hold. Det er jeg sikker på. Det er jo ikke kun jer, der sender spillerne hjem. De seneste par år har vi oplevet, at flere og flere klubber har en tendens til at lave udskiftninger. Og det har jo også noget at gøre med, at der er kommet flere og flere udlændinge i ligaen. Loven er blevet lempet i forhold til, hvor mange udlændinge man må have i truppen. Ser du det som et overordnet problem for ligaen? At der vil skifte meget ud? Nej, det gør jeg ikke. Jeg tror, det kunne være godt, hvis klubberne var i stand til at fastholde nogle af deres spillere. Jeg tror, at for de penge, vi har i dansk basket, der får vi noget basketspil på et meget højt niveau. Og man kan sige, at alle de udlandske spillere har gjort, synes jeg også, at for de danske spillere, at de træner på et helt andet niveau, end der gjorde bare for 5 eller 10 år siden. Så man kan sige, at det setup, vi har i dag, jamen, det er ikke alle vores spillere, der er på fuld tid. Men vi træner altså lige så meget som FCK, det er jeg ret sikker på. Så det betyder selvfølgelig også noget for, hvor dygtige de bliver. Det er klart, at i forhold til at skabe noget fanbase, det er faktisk et af de områder, hvor jeg tror, det kunne have en stor værdi. Det er det der med, at du har nogle spillere, som folk kender, de kommer i hallen for at se. Så på den måde, der tror jeg, det betyder rigtig meget. Men der er ingen tvivl om, at vi også set på hold falde ud af ligaen. Og det er selvfølgelig også fordi, at der er sådan nogle relativt gode hold. Og det er sådan en påstand, hvis du tager top 5 nu, og så regner med, at vi er med i top 5. Så hvis vi går bare 5-7 år tilbage, så er de altså virkelig domineret. Så der er altså sket noget. Du kan også se Bakken lykkes med at vinde ude i Champions League. Det er rigtig flot. Sidste år gjorde de rigtig godt i FIBA Euro Challenge, og de vandt ikke mesterskabet alligevel. Så jeg tror, at topniveauet i den danske basketliga, det er faktisk højere, end folk forventer. Og det kan du også være nogle af de spillere, der kommer fra college. De har gjort det også godt, også på store skoler. Men så nemt er det faktisk heller ikke at spille i vores basketliga. Så jeg synes ikke, det ødelægger så meget. Altså, det er ligesom en del af gamet, at der bliver skiftet nogle spillere osv. Men det bliver godt for os at få flere danske spillere, også måske nogle flere hjem. Og så tror jeg også, det kunne være rigtig godt for os ude i klubberne, hvis vi var i stand til at holde nogle af de gode danske spillere lidt længere tid gående, inden de stopper deres karriere.
Det kunne vi få noget godt ud af. Hvordan kan I blive bedre til at få tingene til at fungere fra starten af sæsonen? Altså, hvad skal I gøre? Hvad skal lykkes for jer? Skal I have flere penge? Skal I ramme mere rigtigt? Eller hvad er det, der skal lykkes for, at det bare skal køre fra starten af? Det synes jeg, det vigtige er, hvordan man slutter. Altså, så jeg vil hellere starte lidt dårligt, så vinde DM-guld, hvis jeg kan lykkes med det. En start fantastisk godt, og så evne på en 7. plads. Men det ene er selvfølgelig, at vi skal se, om vi kan holde nogle af de spillere, vi har. Og det ved vi bare er en notorisk svær udfordring for os. Og for alle andre hold. Hvis du ser Horsens i år, så tror jeg også, de mister Ife måske til sommer. Hvordan erstatter man lige ham? Og sådan kan det også være, at vi står med nogle spillere her til sommer og siger, okay, ham der vil vi gerne ud at hente. Det der er jo sagen i basket, det er jo, at vi snakker jo ikke om, at der er nogle af spillere, der kan komme ud og få det dobbelte løn. Der er måske nogle af dem, der kan komme ud og få 5 eller 10 gange så meget løn. Og det vil sige, at vi har altså en lønmodel, som er ret vildt. Altså hvis man spiller Bundesliga, eller bedste italienske, eller lige hvor spiller den bedste argentinske i nogle del over John Glenn i Mexico, så snakker vi altså om nogle folk, som får lønninger, som er væsentligt gode, som også er på en god del i Superligaen. Ikke? Så der, på den måde bliver det lidt svært. Men vi vil gerne holde på nogle flere. Og så er det selvfølgelig også vores mål, at vi bliver rigere. Altså det er jo meget det, mit arbejde går ud på. Det er jo at sørge for, at vores budgetter hele tiden vokser. Jeg vil sige, at vi har en helt fantastisk opbakning i forhold til Team 4 på Sjælland med sponsorer. Vi bliver ved med at få flere sponsorer. Vi har en meget, meget lojal sponsorskare. Dem, der er, de bliver hos os. Mange har været her i 10 og 14 år. Så det tror jeg på, at der har vi virkelig fat i noget. Og det er jo meget det, som jeg prøver virkelig at fokusere på, det er at skaffe nogle flere penge. Og en del af de midler, vi får ind, dem kanaliserer vi så også over i, at vi gerne også skal have nogle bedre spillere. Udover at vi gerne vil have et godt sponsorprodukt, og vi gerne vil have en større fanskare osv., så er vores mål selvfølgelig også, at vi øger vores lønramme. Og nogle af de penge kunne også være, at de som gik enten til noget mere kontinuitet, eller at man måske gik ud og sagde, okay, så henter vi en eller to, som er virkelig outstanding spillere. Men i udgangspunktet prøver alle jo altid at finde nogle outstanding spillere. Det er jo de færreste klubber går ud og siger, at vi skal bare have nogle middelmodige spillere. Og det synes jeg heller ikke, vi har. Jeg synes, vi har rigtig mange dygtige spillere. Det synes jeg faktisk, at det tror jeg også, vi kommer til at få se. Hvad er Næstveds vision for at nå DM-guldet? Altså, hvor langt ud i fremtiden skal vi, før I kan ramme det her? Det er jo altid svært at finde ud af, ikke? Men det som er vores mål, det er, at nu har vi en del år sagt, at nu skal vi bare være top 4 og så semifinale. Nu siger vi i år, nu er det mindst bronze, ikke? Så vi rykker hele tiden overliggeren lidt. Men og derfor vil jeg ikke sætte en dato på. Horsens har vist, at jeg tror, at deres budget er nogenlunde ligesom vores. Og de har vist, at de i stort set 2 år i træk har lykkedes med at slå Bakken Bears, selvom de bruger betydeligt flere penge. Og på papiret vil mange også nok sige, at de burde vinde det hele. Men det er selvfølgelig, det er selvfølgelig lidt inspirerende, det de har gjort. Jeg tror, noget af det, der skal løses, det er, at vi har hentet Milan på en 2-årig aftale. Så det, for os har det altid været vigtigt, at vi har haft en træner på lang tid på trænerbænken. Vi har Thomas ind, som er meget mere omkring holdet, og det har også været i forbindelse med, at jeg har ikke haft mulighed for at bruge lige så meget tid sammen med spillerne som tidligere, fordi vores sponsordel vokser. Så jeg synes, vi bygger hele tiden på omkring truppen. Vi har en fuldtidsassistent coach også, som også er med omkring ungdom osv. Så jeg synes egentlig, vi får et bedre og bedre setup. Men det er klart, at det er jo ikke kun et økonomisk spørgsmål, det her. Jeg vil sige, vores første store mål, som jeg tror kunne betyde rigtig, rigtig meget, det var at komme ind i finalen. Fordi kommer du i finalen, så der er mange ting, der bliver nemmere. De vil hellere spille for dem, der er i finalen. Det er fedt for spillerne, det er fedt for trænerne, det er fedt for fans, det er også fedt for sponsorerne. Hvis vi kunne fylde arena næste med 2.000 til 2.500 tilskuere til alle finalekampene, helt den begejstring, der kommer, det giver også nogle ekstra penge i entré osv. osv. Så jeg tror, det ville være vores første store mål. Det var at komme ind i finalen. Så er det selvfølgelig, når man er i finalen, altså, så går man jo efter at vinde den, ikke? Så jeg vil sige, at vi satser på, at vi her inden for relativt kort tid, der skal vi i de finaler. Vi har da ikke givet op i år. Altså, det skal jeg sige, selvom vi startede dårligt. Så både træner og alle vores spillere, også på kontoret, altså, vi spiller jo for at vinde det hele. Altså, det er jo det, der er drømmen i det, ikke? Så du har selvfølgelig den realistiske målsætning, siger, at vi skal mindst af bronze. Og så har du selvfølgelig drømmen, at det er, at vi vil gerne vinde det hele. Altså, så synes vi jo, at
det ville være lidt mærkeligt for os at arbejde med det her, hvis det ikke var det, der ligesom var målsætningen. Mange tak.